Opgaven går ud på, at jeg skal lave en optælling af skruestørrelse på et hold, finde hyppigheden og frekvens for datasættet, lave et søjlediagram over hyppigheden, så skal jeg lave en sumkurve over den summerede frekvens, og til sidst skal jeg lave et boxplot i GeoGebra og finde forskellige deskriptorer, altså f.eks. største og mindste værdi, median, hvad ved jeg. Jeg har tastet skruestørrelserne ind, og det er bare tilfældigt, som folk har siddet i klassen. Og det første jeg vil gøre, det er faktisk at kopiere det her over i GeoGebra for at finde deskriptorerne. Det giver mig et godt overblik fra starten af. Trykker Ctrl-C, hopper over i GeoGebra. Så får I det her vindue til at starte med. Der er det vigtigt, at I går op i Vis regneark. Og så sætter I så ind Ctrl-V her. Så markerer I datasættet og trykker herover enkelt variabel analyse og trykker analysere. Så vil den som udgangspunkt tage histogrammet, men vi vil gerne have boxplot, så det vælger jeg. Trykker på den her vis statistik, så har vi både et boxplot, det bliver lidt mærkelig form, og de forskellige deskriptorer. Nu prøver jeg lige, og så finder jeg, at den her størrelse passer mig rimelig godt. Så går jeg herned, vælger det her klippeværktøj, så bliver skærmen sådan lidt blurred, og jeg vælger det område, jeg vil have de her deskriptorer med, og så vil jeg have boxplottet med, jeg vil gerne kunne se skruestørrelserne hernede for neden. Så det klipper jeg, gemmer på mit skrivebord, og så kunne man kalde det boxplot. Ja. Sådan der. Og det gemmer jeg så. Så hopper jeg tilbage til Excel. Skal jeg finde det? Det er her. Så vil jeg så sætte det ind her. Indsæt billede. Skrivebord, så skal jeg så ned, stikke det nok ned for neden et eller andet sted. Boxplot, skruestørrelse, indsæt. Så har jeg så de forskellige deskriptorer. Jeg hopper lidt ned, fordi noget af det første jeg skulle lave, jeg skulle finde hyppighed og frekvens for datasæt. Det jeg så kan bruge det her til, det er at jeg kan se heroppe, at minimum det er 36, maksimum er 44. Så vil jeg taste skruestørrelse ind fra størrelse 36 og så op til størrelse 44. Jeg markerer her, så kan den selv finde ud af, at jeg tæller en for en, og så kan jeg se ned på neden her, at til og med 44. Så vil jeg lave hyppighed, summeret hyppighed, frekvens og summeret frekvens. Og jo mere jeg kan få computeren til at lave, jo mindre behøver jeg selv at lave. Nu er datasættet selvfølgelig lidt langt oppe, det ligger heroppe, det skal jeg jo bruge lige om lidt. Så vil jeg finde ud af, hvor mange der er, størrelse 36. Det får vi computeren til. Jeg trykker er lige med, tæl, hvis, og så står der så, at jeg skal have område, semikolon, kriterium. Og området, det er jo så heroppe. Det her område. Og kriterium, det er jo så, tager semikolon, og kriterium, det er så 36. Så tæl, hvis, hvor mange der er 36. Det er så en størrelse 36, og det er jeg ret sikker på, fordi computeren selv har talt det op. Heroppe i formellinjen, der er det vigtigt, at hvis jeg skal kopiere den her formel, så vil den altid hoppe ned og så tage det næste. Men jeg vil rigtig gerne have, at den altid tager det fra det samme område. Derfor er det vigtigt, at hvis jeg står her på B2 og trykker F4, og jeg står på B16 og trykker F4, så kommer der dollartegn rundt om den første værdi i datasættet, jeg har heroppe fra, og den sidste. Så jeg fortæller computeren, at det skal altid være det samme sæt, den tager. Så gør jeg et eller andet til Expo her. Trykker Escape. Nu skal jeg lige prøve at se. Det virker det ikke. Vi prøver det igen. F4. F4. Enter. Så nu har vi formen, kan I se heroppe, der er dollartegn på første værdi i sættet og sidste. Og så har vi
den her 36, den skal så flytte sig. Det skal være 37, den tæller op næste gang. Så vi prøver at se, om vi kan kopiere formlen herhen. Der. Og så er den så tællet op. 40 er der for eksempel ingen af, og 43 er der 4 af. Det er jo ret snedigt. Så vil jeg godt finde ud af, hvor mange der er i det hele. Så går jeg herop, trykker på autosum. Og den finder så ud af, at der er 15 observationer i alt. Så det passer jo nok meget godt. Den summerede hyppighed, det betyder, at jeg lægger dem sammen løbende. Det vil sige, at her der skal jeg have den her plus den foregående, her skal jeg have den her plus den foregående. Så den første kan vi ikke rigtig gøre så meget ved ud over at sige, vi tager bare den her. Så er det her, man egentlig taster formlen ind og siger, jeg vil have den foregående plus den her hyppighed. Og så kan man så tage den her og kopiere den. Og så kan man se, at man så ender på 15. Frekvenserne, det er jo så noget med procent at gøre. Hvor mange procent udgør den enkelte observation ud af hele observationssættet. Det tager så hyppigheden her, dividerer med antal observationer i alt, som er 15. Og så trykker jeg bare på Enter. Så kunne jeg have ganget med 100 for at få det i procent, eller jeg kan vælge at trykke på procenttegnet heroppe. Så kommer det til at stå rimelig pænt. Det jeg så skal huske, det er, at det altid er ud af 15, og derfor skal jeg så også låse det, der står i nævner. Det gør jeg igen ved at trykke på F4, Enter. Så prøver vi. Så skulle det gerne. Kan I se, der har procenterne, og hvis vi trækker den hen, så er det faktisk 100%. Det var heldigt. Og det skulle det også være. Så prøver vi at kigge hernede, der skal vi så have den summeret igen. Kan vi kun lægge den her sammen med sig selv. Her kan vi så lægge den foregående til den vi står på. Træk formlen, og der skal vi bare hen til den sidste skostørrelse, for der skulle den gerne have talt op til og med 100%. Det har den også. Kan I se, at de bliver gradvist større. Nu er det så, at jeg skal til at lave mine diagrammer. Jeg vil gerne have et diagram over hyppighed. Derfor tager jeg skostørrelserne og hyppighederne. Siger indsæt et søjlediagram, og jeg synes 3D det er flot, så derfor tager jeg det. Jeg synes det der 3D var pænere. Så er der et eller andet, der er galt, fordi jeg har to forskellige punkter her, og jeg vil gerne have, at der er en enkelt søjle, og så vil jeg gerne have skostørrelsen hernede for neden. Så skal jeg ind og korrigere. Jeg går ind og vælger data, og så skal vi lige se her. Den første serie, det er jo skostørrelserne. Den vil jeg ikke have herovre. Den prøver jeg at fjerne. Og så prøver jeg at redigere her. Der vil jeg så gerne have skostørrelserne. Nu skal jeg så lige se, om jeg kan fjerne den her. Det er så vigtigt, at den ikke dækker, finder jeg ud af. Fordi så kan I ikke gå op og vælge de rigtige dataetiketter. Vi prøver igen. Højre klik, vælg data. C1 fjerner vi. Redigere, trykker på den her oppe. Så kan I gå ind og sige, at jeg vil gerne have, det skal være hyppighederne. Nej, det er noget fiks. Jeg vil gerne have akseetiketterne, det skulle være skostørrelser. Sådan her. Og så sætter jeg det ind. Bum. Så kan I se her, ingen skostørrelse i 40. Og der var 4 i 43. Og akseetiketterne 37, 38, 39. Så ser det rigtigt ud. Hopper vi ud. Den her, den fortæller egentlig intet. Derfor sletter jeg den. Så har vi egentlig en fornuftig, pæn graf over de forskellige hyppigheder. Og der kan man hurtigt gå ind og se, at der er ingen i størrelse 40, og der er flest i 43. Det er det, den egentlig kan vise. Få et hurtigt overblik over, hvordan de forskellige skostørrelser, hvor de er.
Så vil jeg lave en sumkode. Og nu markerer jeg det hele, og så går jeg ind og sletter det, jeg ikke vil have. Indsæt. Tager bare den her, og det ser jo helt fantastisk ud det her, det kan I godt se. Så der skal jeg ind og korrigere noget data. Så sætter vi den bare lige herud. Går ind igen. Vælg data. Så skal vi ikke have hyppighederne eller den første frekvens, men vi skal have den sidste. Så jeg må slette de første serie her, og så skal jeg bruge den sidste, og akseetiketterne var jo sådan set rigtig nok. Og så tænker vi så alting godt, bortset fra at det er et mærkeligt udsnit vi har. Derfor bliver jeg nødt til at gå ind og så formatere dataserien. Det var ikke her. Hvis man trykker på den her linje hernede, så kan man gå ind og sige formatere akse. Den skal kun vise det udsnit vi har, og der kan man sige minimum. Det kender vi til at være, var det ikke 36 vi havde, og maksimum 44. Så har vi pind og udsnit. Den der C4 vil jeg også gerne have slettet. Og så har vi altså en sumkode her.